Rima, ved ikke, om der blev sat en ny dansk rekord i højdespring ved sejrsmålene herude for trænerens side af, eller hvordan oplevede du afslutningen? Jamen, det er jo, altså, jeg synes, det var sådan en kamp, hvor man stod med fornemmelsen af, at det var lige ved at løbe fra os, ikke? Selvom vi havde kontrol, og synes, vi havde spillet en god kamp, og havde mange chancer for at afgøre det, jamen, så er det klart, når man går ind i dommerens overtid, og kan se, at den også er ved at løbe ud, jamen, så er man presset, ikke? Og når man så får sådan en forløsning til allersidst, det er jo det, der er så fantastisk ved fodbold, så ja, der var glæde. I får en superstart, kommer foran efter 10-12 sekunder, tror jeg det er, og så fører 2-0 efter, inden der spillede 10 minutter. Alligevel kommer Leicester tilbage 2-2, og så den her afslutning, som du siger. Hvordan synes du, I gik bag det her? Jamen, jeg synes, at vi får, som du siger, en fantastisk start, ikke? Og så føler jeg lidt, at da de kommer på 2-1 på et hjørnespark, det er ikke dårlig opdækning i feltet, bliver vi nervøse og overlader i nogle sekvenser lidt for meget spil til dem i forhold til, hvad jeg gerne vil have. Og det betyder også, at kampen bliver rolig, de får lov til at komme med noget fysik. På trods af det får vi mange chancer i slutningen mod første halvleg, ikke? Og burde måske også det at have skabt den plads, der gjorde, at vi kunne tage lidt mere roligt. Og så er det klart, at de så får scoret til 2-2 i anden halvleg, så åbner kampen jo helt op, så kan de spille på deres præmisser og prøve at grave sig lidt ned. Ikke? Trods det synes jeg egentlig, vi åbner dem fint op og kommer frem til mange chancer, men det er klart, når man så ikke får scoret, jamen så bliver det svært, og heldigvis så gik det godt til sidst. Første sejr i år, og I lever, som I siger i turneringen her. Hvad betyder den her sejr for jer? Jamen, altså specielt for spillerne, synes jeg, det er fuldt fortjent. Vi følte mod Brygge herinde, da vi spillede 0-0, at vi skulle have vundet os lidt på baggrund af chancestatistikken, ikke? Og det fik vi ikke med der. Vi følte over i Leicester sidste gang, ikke? At vi fik et rødt kort efter 17 minutter efter foran, at vi også skulle have haft point med, ikke? Så det var ligesom det der break, vi havde brug for, ikke? Og nu er puljen åbnet op, og vi får to kampe til sidst her mod Porto hjemme, og så mod Brygge til sidst, som dybest set er nogen, vi selv kan afgøre, vi ikke selv afgør, vi skal videre. Og det er jo i sådan en turnering her super vigtigt, når man går på banen, at man har den fornemmelse. Tillykke med det.